som alle eleverne kan lide at spise? Det kan jeg ikke sådan helt sige, for der er jo en stor gruppe vegetarer. Men det er nok lasagne er nok en af favoritterne. Både vegetarisk og almindelig. Hvordan laver man så det? Find en god opskrift, der laver den. Hvad er den allervigtigste ingrediens i lasagne? En lasagneplade. Kan du fortælle os, hvad det her er? Det er det over. Sådan en, man sejler med? Nej, vi bruger den i vores store gryde til at røre rundt med. Okay. En stor gryde. Mange tak, fordi du ville med os. Velkommen tilbage til højskolelivet. Med os i studiet har vi Jonas, Amanda og Sofie. Som I kan se, sidder vi over lidt andre omgivelser med lidt lejrbålstemning. Så er der nogen her på skolen, I har et godt øje til? Jo, det var sådan en klasse. Ja. Så det har jeg et godt øje til. Ja. Hvornår mødtes det? Vi mødtes sidste semester.